Skal min far sige nogle spørgsmål om nogle ting, og så er det hver point. Får vi et stykke slik. Ja. Og vi bestemmer selv. Eller han bestemmer for sig. Jeg skal ikke hælde Chris. Okay? Nej, du skal ikke spise. Du skal ikke spise det, farmand. Så kom ind i billedet. Kom, du skal ind. Okay, vis. Det her slik. Det ja. Okay. Så jeg skal stille jer et spørgsmål, Ja. som I skal svare på. Ja. Men jeg svarer ikke begge to. Det er en af gangen, der får et spørgsmål, ikke? Okay, det starter med mig. Okay. Nej, det er bare på én gang. Nej. Jo. Nej, fordi så får I et stykke slik hver gang, I svarer rigtigt. Okay. Hvor gammel er jeg? Er du 38? Det var tæt på, men det var ikke rigtigt. 40 år. 40 år. Shit. Ja, det er ikke dig, der får. Du fik ikke spørgsmålet. Ej, er du 40? Jeg tror, du var meget mindre. Så hun heller bliver helt... Nå, du tror du var mindre? Nå. Ja, du var... Så for det må du godt få et stykke slik. Det var godt. Nå, okay. Hvad hedder det? Et spørgsmål til Maja. Hvilke årstal er du født i? Årstal. 22. august. Ja, jamen, det er en dato. Jo, Hvad er årstal? 2016. 2016. Nå, ja, det er rigtigt. Det er jeg også født i. Ja, det var derfor, du hjalp hende lidt. Nej, jeg kan ikke et eksempel. Sådan, okay. Jeg har fået kirsebær. Jeg vil den have. Emily, spørgsmål. Hvor bor Maja rigtigt henne? Det har Strøby. Nej. Nå, jo, i den der gade. På den der gade. Nej, det er ikke gaden. Det hedder noget med Strøby, men... Du har fortalt mig alt. Nej, det er adressen. Hvad hedder Du byen? har sagt den. Ej, det sagde jeg Strøby. Ikke noget til Emily, så er det et spørgsmål til Maja. Maja, hvor bor Emily? På Undtagen her. Møllevej. Hvad? På Møllevej. Er det rigtigt? Du tager alle mine numre? Nå, Hun har fortalt mig det før. okay. Det er min yndlings. Okay. Og jeg er hele tiden. Hvor langt må man gå ud, når man bader? Sådan. Men det gør vi ikke i dag. Nej. Lyt til mig. Hvad kan vi mere komme på? Og mig måske. Som jeg overhovedet ikke ved. Hvor mange år går man egentlig i folkeskole, Maja? Folkeskole. Hvor mange klassetrin er der? 12. 12? Hvordan får du det til 12? Nej, 11. Nej, det gør man ikke, vel? Man går i 0., 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. Så hver gang I svarer forkert, så må jeg tage en. Jeg vidste det godt. Ja, men det får I ikke på i dag. Det er ikke ender med at skulle klippe den video her, så alt det tænkeri. Nej, det var ikke et godt spørgsmål. Jo, sig det. Nej. Jeg vil bare sige det. Hvor gammel er Majas storebror? 12. Nej, Tæt på. 14. 14. Er han allerede teenager? Ja, det har han jo allerede været, dengang han blev Så må du tage en. 13. Så må du tage en. Nå, så må jeg tage. Jeg skal tænke mig godt om et spørgsmål her. Og du kan godt lide dem, hva'? Hvor gammel er Emilys lillesøster Ea? 7. Ej, det ved hun godt. 7. Hvis hun det? Ja, helt sådan. Nå. Nam, lille baby. Nå. Hvor gammel er Majas lillebror? Vincent? 2. Okay, man kan komme til at spise rigtig meget slik af det her. Men videoen skal ikke være meget længere, vel? Så Jo, virkelig langt. Okay. Vi elsker vores videoer.
Hvor gammel er Emilies far? Øj, han er gammel. Nej, han er ikke gammel. Han er yngre end mig. Meget. Meget? Meget. 48. Så er han jo ikke yngre, hvis jeg er 40. Skal jeg sige det? Jo. 34. Godt, så var det mig, der fik et stykke. I hvilket år vandt Danmark fodbold? I VM. EM i fodbold. Hvordan? Jeg har ikke engang holdt styr på det. Jeg kan ikke svare på det. Nej, jamen, så er der jo mere slik til mig. Hvor? 1992. Jeg forstår slet ikke noget af det der. Oh my god, heller ikke. Jeg vil bare gætte på et årstal, jo. Der er jo mange. Der er sådan noget 1000. Hvad hedder den bedste cykelrytter i Danmark? Nå, hvad nu? Jeg ved det ikke. Jeg ved det godt. Nu. Skal videoen bare se dit knæ, eller hvad? Det skal lave lidt Spindegård. Jeg ved han til fornavn. Ved du det? Så. Ja, selvfølgelig ved jeg det. Ikke Christian. Nej, det bliver dejligt med et stykke slik mere. Det er ikke Christian. Det ved jeg ikke. Hvad gætter du på? Ej, det må være meget længere, fordi jeg som Mikas videoer, de er 20 minutter. Nå, hold da op. Mikas, eller hvad siger du? Jeg som Mikas. Jas og Mikas, de er længere. Ja, de er meget længere. Okay, så Jas og Mikas... Like, hvis I kan lide Jas og Mika, og subscribe, hvis I kan lide os. Og hvis de ser med, så er det jeres skyld, vi bliver så tykke af alt det slik her. Nej. Nå, jeg skal have et svar. Bedste danske cykelrytter. Eller bedste, det er måske også forkert at sige. Den bedste til at cykle i bjerge. Ham, der har vundet Tour de France. Du siger Vingegaard til efternavn, det er rigtigt. Hvad hedder han til fornavn? Og det siger 5, 4, 3, 2, 1. Christian Vingegaard. Du siger Christian, det er forkert. Hvem er det? Jonas. Og så spiser jeg. Og så siger vi tak, fordi I har kigget med. Nej. En runde til mig. Sidste runde, okay. Nej, også mig. Og så skal vi høre, hvor mange af dem, der ser med, der rent faktisk kan svarene, okay? Han ved ikke noget om dig og mig. Hvad går du op i af sport? Har du noget sport, du går op i? Hvad for noget? Fodbold. Fodbold, og så ved du ikke Danmark. Og ridning. Så ved du ikke Danmark, de har vundet. Ridning. Okay. I Tour de France. Ja, det må ridning. Okay. Der er 2 ting, man kan være specialist i inden for ridning. 2 forskellige, men... Nej, der er faktisk flere. Nej, det var et dårligt spørgsmål. Okay, der er, når man springer over bommen, det er spring. Hvad hedder det andet? Hvad er det andet, man kan stille op i eller gå til? Hvis ikke det er spring, så er det hvad? Trav. Nej. Hvad mener du? Det hedder noget. Sportsgrenen hedder der noget. Jeg forstår ikke dig. Du forstår ikke mig. Hun forstår mig ikke. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Okay, der er spring, og så er der noget, der starter med D. Sprinter. Jeg tager et stykke slik med. Nej. Jeg er til dig. Jeg ved ikke, hvad spørgsmålet går ud på. Har du gået til ridning? Ja. Går du til ridning? Okay, hvad går du så til? Ridning. Bare ridning. Og hvad laver I til ridning? Der rider jeg bare rundt. Vi traver også. Ja, men man går ikke til trav. Jo, der er noget, der hedder trav, men det er jo sådan noget, hvor man sidder. Der er også, hvor den skritter. Men trav, det er, hvor man sidder i sådan en vogn og rider afsted. Nej. Men hvis man skal... Hvis man skal have hesten til at gå pænt, hvad hedder det så? Hvad skal jeg kalde det? Fordi man går til dressur. Hvad er det for noget? Jeg ved det godt. Det er dressur. Ja. Jeg får Nej, det gør du ikke. Det var mig. Få jeg tænder væk.